Bumstærk! Hvor er du bare bumstærk, Victor? Ja, hvor er du bumstærk. Ja, hvor er du god. Det var knægåning. Bumstærk! Hvor er du dygtig god, skat. Helt parat med finger i munden. Bumstærk! Bumstærk! Ja, du er bumstærk! Wow! Bumstærk! Ja, bumstærk! Bum. Dygtig! Hvor er du god, skat. Han er begyndt at dreje rundt på hjulet for at se, hvor hurtigt eller langsomt det går. Og bedre at have kontrol. Du er så dygtig, skat. Bumstærk. Ja, du er bumstærk. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Kille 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 kille. Nam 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 nam.